For mig der var mødet med højskoleånden også et møde med, at faglighed kunne være interessant af egen fri vilje. Det var første gang, jeg ligesom deltog i en undervisning og et fagligt forløb, som jeg af ren og skær interesse engagerede mig i og dedikerede mig til i en undervisningssituation. Siden jeg gik på højskole, der er alt i min hverdag nærmest kommet til at handle om, om højskole. Altså, det er virkelig sådan menneskesynet, der gennemsyrer det hele. Jeg er højskoleambassadør, simpelthen fordi jeg ikke kan lade være.